Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille et nyt spil her på kanalen, der hedder Poop Killer. Ja, jeg synes det var på tide, at vi skulle prøve det. Jeg skulle prøve det selv, så jeg tænker bare, at vi går ind i spillet. Ja, sure. Det er noget godt musik. Hey, vi arbejder her. Read, okay. Ja. Okay. John, here are your tasks. Do it in the order I put it. And only when you don't have any customers, put the horror movies on the shelf, sweep stains from the floor, throw the trash from downstairs, clean the graffiti on the outside walls. Der var godt nok mange, jeg kan ikke huske, hvad det var, vi skulle starte med. Hvad fanden var det nu, vi skulle? Put the horror movies on the shelf. Okay. Hvad er det ikke, jeg skal tage fra? Okay, toilet. Okay, toilet. Alle sammen, vi ved, hvor toilettet er. Det skulle altid en god ting. Okay, der er movies herude. Jeg kan ikke helt se, hvor at vi skulle tage det fra. 2 hours later. Hvad fanden? Nå, de er sgu lige der. Det snakker vi ikke om. Det skete i hvert fald ikke, det der. Der er godt nok mange horror movies. Endless Days. Og sidst men ikke mindst, The Truth Loop. Ja, det var 5 horror movies eller et eller andet. Jeg skulle så sweep stains som du. Oh shit. Har vi en købbel eller et eller andet? Hallo? Ja, er der nogen? Hej, hvad kan jeg hjælpe? Hvem fanden? Kan jeg hjælpe dig med noget her? Okay. Så skal jeg lige lukke der. Ej. Hvordan? Hvor er nogle movies kigger han på? Comedy movies. Han ligner også en comedy fyr. Skal han have en horror movie? Hvad er det for nogle movies? Du er fandme langsom her. Run, Barry, run! Hello her. Good night, boy. I want to rent this tape. Good evening, sir. Is it $3, please? All right. I'll give the change. See you later. Det var verdens bedste voiceover. Well, she sweep the floor. Prøv at se, jeg er meget hurtigere end dig. Jeg kan endda nå at sweep alt flooret, inden du overhovedet kommer ud af fucking... Ja. Indkørslen. Farvel. Oh shit. Politiet.
Det den er god, den har lige proppet på hylderne, ikke? I would like to rent this tape. How much does it cost? It cost $5, sir. Here's the money. Thanks. Så jeg er fucking god til det her job. Hvad er der her om? Nope. Trash. Oh well. Oh well. You know, there's trash in there. Ej! Han er ikke gået endnu. Han er ikke endnu. Pis. Hvor mange trashballs er der hernede? Hvad fuck går der nede? Han er ikke med. Den er god arbejde, den her. Sådan. Wow. Shit, der kommer en bil. Nu kommer bare lige op. Please, I need to use the bathroom urgently. Alright, sir. Feel free. Thank you. One hour later. Er du okay? Race for impact. En færdig. Var det godt, eller hvad? Hvad fanden er det for en hage? Hell no! Motherfucker, clog the toilet! Men jeg kan ikke tage lorten. Du er bandet herfra for livet, din fucking motherfucker! Okay. Ha' en god dag, sir! Okay. Også noget der. Der er retter. Det er snart pizza. Ja, hej! Skød han lige? Jeg synes lige, jeg hørte 2 skider. Please, I want to rent this tape. What a bad smell is in here. It's $5, sir. I'm sorry, a customer clogged the bathroom and clogged the toilet. Nå, jeg tror det står clogged. Fuck oh. A customer right. Here's the money. Good night. Money, money, money. Okay. Kan vi ikke bare lige snuppe den ned i min lommer her? Okay, om min lomme. Okay. Ja, farvel her. Jeg undskylder den dårlige smell, men hvad gør du ikke for film?
Ja, hallo. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Ikke en skid, okay? Jeg ligger mig bare lige til at sove, ikke? Han kom videre. Okay. Ej, det er lortefluer. Lad os lige teste lidt her. Fed. Men. Rin. Og. Nej. Film. And. Oh my god, what's that stench? I'm sorry, sir. A customer used the bathroom and clogged the toilet. Be careful, the smell might extract the poop killer. Poop killer? I never heard of him. I saw him in the paper last night. He looks for people who don't flush. He's a nut with a serious mental problems. This is bizarre. Tomorrow I'll ask for someone to unclog the toilet. Take care, my friend. Here's the money. Keep the change. Thank you, sir. Good night. Ja, okay. Jeg tror ikke ham poopkilleren, han kommer til os, fordi det er jo ikke os, der er skidt i toilettet, jo. Så, ja. Han er en lås. Vi er fucked. Fuck! No, it was not me! It was a customer! Motherfucker threw shit in my face. Jeg kan høre en, der skider hele tiden. Det er helt anden idé. Nope. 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 Kan jeg ikke lige tage den der med? Okay. Hvad skal jeg gøre? Emil, jeg skal ovenpå. Hvad fuck var det? Oh my god, there's shit everywhere.
Oh shit! Oh no, please! Please ikke dræb mig! Please don't kill me! No!